Nogle af tidens allermest succesrige modeller, de kommer faktisk her fra Danmark. Og jeg har lavet en top 5 over de skønheder, jeg rigtig gerne vil se på catwalken. Nummer 5 er Kirsten Liljegren med det blonde hår og de meget lange ben, der blandt andet er gået show for Louis Vuitton. Nummer 4 er Emma Oak, som har et meget råt, lidt drenget look. Nummer 3 er Caroline Brask Nielsen, som både er sej på catwalken og ude på gaderne. Nummer 2 er Nadja Bendtner, der stinker langt væk af sex og ligner lidt 90'ernes supermodeller. Nummer 1 er den super sexede Josefine Skriver, der arbejder for Victoria's Secret og har over 1,4 millioner følgere på Instagram.